Jeg er vist lidt af en hyggefis. Men nogle gange bliver jeg forstyrret midt i det hele. Du ser en vips, hvad gør du så? Ja, så er den nødt til at... Så er den nødt til at sige bang. Så kan det godt være, at folk tænker, gud, hvad er hun ånden ved vipsene? Ja, men sådan er jeg. Hvorhenne? Jeg skal lige se sig først. Ha-ha! Du er det, det bedst. Godnat, du. Det giver dig. Du går i hvert fald ind i. Tror da ikke folk, de tænker, hvor er hun nu? Ja, du kan godt glemme alt om det. Fik fred for det. Men du kan godt lide andre dyr, ikke? Jo, det kan jeg. Bare ikke vips og myg og... De der stankelben. Det er jo frygtelig enormt.